FIFA 21 kunne ikke rigtig have startet bedre, hvis I skulle være i tvivl. Støtten på videoen har været fuldstændig fænomenal, så tusind tak for det. Og som I kommer til at se i den her video, så EA også bare i gavehumør. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Men det er ikke kun EA og deres utrolig flinke packlog, de har givet til mig, jeg vil give skud ud. Som I måske ved, så har jeg det her limited merch, jeg kun sælger i 14 dage. Det har været ude i 4-5 dage nu eller sådan noget. Og jeg vil sige tusind tak til alle, der har støttet op om det. Hvis jeg rammer nogle bestemte ordre goals, så kommer der til at være nogle kæmpe giveaways til folk, der har købt. Så hvis du for eksempel har købt den her grå hoodie, kan du kan vende den her. En sprit ny PlayStation 4. Aldrig brugt før. Og ja, jeg skal ikke bruge den til noget, så I kan lige så godt få den. Man kan også vinde PS4-controller. Det er også fedt nok. Det overgår dog ikke den sidste. For man kan nemlig også vinde den her. Ja, en kuffert, tænker du nok. Nej, det er meget mere end en kuffert. Det er nemlig en gamebox. Og hvad er en gamebox, tænker du? Jo, det her er en gamebox. Den her base, den gør, at du kan spille på din PlayStation eller Xbox overalt. Og har måske en værdi på lidt over 7.000 kroner. Så tænker jeg, at de 3,49 man giver for den her hoodie blandt andet, føles okay givet ud. Men ja, det er nogle af de ting, man kan vinde, hvis jeg når et vist antal ordre. Og der er 10 dage tilbage, så hvis du ikke allerede har købt, så er der altså ikke så længe tilbage. Og det kommer aldrig nogensinde på lær igen. Jeg ved heller ikke, om jeg nogensinde får så godt packlog igen. Det må tiden vise, jeg håber. Men ja, nyd den her ekstraordinær pack opening. Det er vist et meget godt ord til at beskrive den ting her. I kan lave lige hvad I vil, eller andre steder. Uda walkout, let's go. Please. Sådan igen. Jeg har pakket 2 sons allerede. Let's go, baby. Hvor er det hjerte, mand. Åh. Selvfølgelig også uheldigt, at vi ikke kan prøve at eksperimentere med andre flag, men altså sådan det er jo. Vi skal jo trods alt have dagen til at gå. Ikke også? Der er bort jo. Lige Werner. Er der nogen gode fra Argentina? Higuain. Icardi. Hvad rating er han? 85, han tager han. Brasil. Ej, det kan godt lide at være Teles. Thiago Silva. Thiago Silva. Gameplay er lort. Ja, okay. England. Kyle Walker. Det er også okay. Vi tager Wan-Bissaka. Det er udmærket. Jeg ved faktisk ikke, hvor dyr han er, men han ser fint ud. Ej, Kyle Walker måtte det godt have været. Han er sådan 3 gange så dyr. Men måske lige noget... Haaland! Åh, Ødegaard. Og han er one short senere. Åh, hvis der er Haaland. Han er inden for ham. Ja, ja. I troede lige. Jeg tror, han er inden for ham. Aguero på kamera sindsbrum selv er... Jeg tror, jeg foretrækker en anden, hvis jeg skal være ærlig. Og Tobias. Hakke, Petty. Åh, inform. Ordetic. 81. Ja. Godt at se, at folk er hurtigt i gang med coinkøb. Så ja, okay, så vi er sådan snart brugt 12.000. Så er det faktisk meget. Jeg tror faktisk, vi har brugt det endnu mere. Og der er så også sport. Så lige en Werner. Der er ikke nogen gode portugiser. Og det er aldrig. Det er altid Lopez. Ah, det var det Patricio. Nice. Please. Deutsche. Jimenez. Har jeg ikke pakket før? Ja. Faktisk fint kort. Lige så hurtigt som Aguero. Det var også det, jeg callede. Jeg fik en watch to watch. Let's go. Nej, han er Trace. Er det Hakimi? Hvem skal bruge pre-order packs? Let's go. Nej, han er en fra walkout. Oh, wow. Damn. Merch lige med packlock. Er vi enige, mand? Hakimi og min kan sælges jo. Ikke alt det der en trade. Nej, det ved jeg faktisk, om den kan. Kan? Det var den der fornøjelekamp. Jamen, jo. Back up. Kom nu, Hakimi. Hey. Vores første board i 40 milliarder år. Og så er det Jimenez. Hvor lang tid siden er det lige, hvis vi har fået et board? Det er faktisk sindssygt. Vi har fået én walkout i dag. Det var sådan. Oje, back to back. Det er ligesom London busser. Du ser en, så kommer de alle. Genie. Ikke Fante Bæk igen. Åh, Genie er sådan 80.000. Jeg tænker ikke, Fante Bæk er meget mere over 15. Vi tager det. Ja, 16 stykker. Wish me luck. Good luck. Hey, der walkout. Kom nu. Please. Please go. Messi. Et eller andet. Dybala. Let's go, man. Jeg kan ikke hive de dårlige walkouts. Hvor er det sindssygt. Jeg tror, at der er dårligsten fra Argentina. Di Maria, for eksempel. Og så hiver vi bare lidt Dybala hjem. Paolo, man. Let's go. Det var også på tide. Det er længe siden, vi har fået en walkout. Og så får vi lige en til. Det havde jeg altså ikke forventet. Jeg troede, der skulle gå lang tid. Paolo, 100.000, please. Han er vel 100.000, er han ikke det? Jo, det ligner en spiller, der koster 100.000. Jeg burde 90 med 5 min igen. Ikke nogen til under 100.000, 104 styks. Let's go. Kunne du gå for noget? Det kunne du. 14.000. Big up. Mbubu.
Mbappé. Det er tegn på at få en Mbappé, ved I godt det? Lodi, Juri, Starboard. Marcelo. Marcelo er trash i år, de har ødelagt ham. Zakaria. Er det godt? Han var 40k for nuset. Er det rigtigt? Ja, ja. Jeg fik ham. Han har 83 pace i år, jeg har en grund. Han så faktisk maskinen nok ud. Han er faldet. Jeg fik 40k. Prøv lige at hype mig op til noget, jeg tænkte. Det var stadig sådan 15k. Går det igen. Back to back. Werner. Kyle Walker. Det kan, der kan ikke være nogen god. Der er ikke nogen god. Der er ikke nogen god. Jo, Kalle Holm. Men han er lige kommet ud i dag. Så han er god. Ja, han kunne gå for noget, fordi han måske ikke så mange, der pakket ham. Det gør. Hvorfor er han først kommet ud i dag? Jeg ved ikke. Jeg tror måske, han skifter lidt sent. Ja, okay. Oi. Går det igen. Kom nu. Let's go. Serbi. Bonucci. Right? Er det ikke 85 eller noget? Jo, det er jo præcis. Ja, okay. Det er lige lidt coins. Jeg ved det ikke. Bare slå den svenske klub. De nåede at sælge Rafinha. Jeg walker out! Jeg kiggede ikke. Der walker out! Hvorfor kiggede jeg ikke? Fordi du... Hvad var de? Det er ikke var de. Det er Henderson. Nå, han har walker out i år. Det er også skam. Det er også skam, man har walker out. At han er 86. Først kan jeg ikke kigge, fordi jeg nåede at kigge. Og han laver Bale jo på scenen. Åh, Peppe, kom nu. To i en. Kom nu, bare lige en Werner. Bare lige en Werner. Bliv sådan en Werner. Lige nu. Nej, ikke engang. Og Werner wants to watch, så er også game. Så han har nok hørt også walkout. Ja, my bad, my bad. Nå, okay, miss. Er du rigtig? Ja. Og du ser det, kunne vi lige kigge rigtig. Nej! No way! Det er løgn! Obenji! Jeg sagde, jeg skulle back ham! Jeg sagde det! Let's go! Hvor er det sygt! Let's go! Hvad? Nej! Det er mit år, mand! Nej! Hvor er det vanvittigt! Hvorfor? Jeg har ikke pakker! Det gør du også! For mig! For mig! I wasn't ready! Hvem var den, jeg fik i rød to gange sidste år? Ja, det var Mbappé. Det var sgu Mbappé. Han er tilbage! Åh, nej! 1,4 cirka? 1,3? Hvad er det, der foregår? På min JK-skriften, det er jo klart, når du flotter den. Jeg er gift. Sissoko! Er det ikke 40k? Du var mere hype på Zakaria. Kom nu! Jeg troede, det var den sidste. Okay, let's go! Please! Det er noget vildt, Brasilien! Hvad med? Hallo? Det er for meget. Nej, det er ikke. Det er ikke for meget. Men det er en høj rated. Ja. Nej, det var det ikke. Han er downgraded. Kom nu. Carl Walker. Neymar. Philippe. Thiago Silva. Er du ikke wants to watch? Nå, nej, han er SBC. Plads. Oi, der Walker. Let's go. Ikke wants to watch. Det må godt have været wants to watch. Men vi tager det. Nej, ikke det der igen. Hvis det er lidt kidding. Det er det jo. Ej, come on. Til de to seneste walkouts, vi har fået. Og problemet er, at jeg gemte den anden i klubben, ja. Så nu han er dublet. Ja. Sorry, Stefan. Det er da et måske Kyle Walker. Jimenez. Det må ikke sige det. Ikke sige det. Du sagde det. Sorry, det må det ja, da. Det er nok sidste borg, vi kommer til at se. Og så er det godt, det er en Mbappé igen. Kante. Hvorfor siger du walkouts, når vi kun er på mort? Ej, men Matuidi, det er vel også okay at støtte på tingene. Så en 10k, en 45, en 50, en 50, en 55. Jeg har ingen anelse. Så vi starter med den her, for jeg aner ikke rigtig sådan, hvad de er. Men lad os starte på noget godt. Noget once to watch, noget walkouts. Ikke et bort. Reguilon, Lodente. Det kunne faktisk have været Reguilon. Altså, jeg er ikke verdens bedste til matematik, right? Men det ved ikke enig, om det ligger for præcis 200.000. 45, 55, 2x50. Det er 200.000. Hvis jeg kunne tjene bare lidt af det hjem, det kunne være sindssygt. 45k pack. Bang. Walkout. Altså, easy. Easy. England. Ej, så er det Trent. Det er okay. Det er udmærket. Det er fint. Han går ikke for så meget. Jeg tror ikke, han går for sindssygt meget. Men det er alligevel okay. Altså, første af de gode packs, der hører vi walkout hjem. Og målet er også bare sådan profit-ish og sådan noget. Og det har vi fået på den her bakke, kan man sige. Også bare på SPC'en. Trent, man. Kan se? To walkouts. Kom nu. Really? Du har lige været team of the week. Kunne du så gå for... Nej, det kunne du ikke. 55k pack. Den er tænkt lige så dyrere end 45, men det var faktisk en god pack. Skal se, kom nu, back to back walkout, let's go! Altså, jeg siger det bare, det bliver godt. Det er Hummels, er det ikke?
Det er nede, vi får de der forsvarsspillere. Okay, jeg har bare ikke nogen. Jeg har overhovedet ikke ret til at bruge mig, det har jeg ikke. Men jeg tænker ikke, han er meget over 10 i 12-15k. Han er sikkert sådan 11-10k. Men stadig, det er walkout. Vi får det der rush, det der sus der. Når man 52 skal packs tilbage, og walkouts i de to andre. Så jeg kan jo ikke fortsætte. Nej, det kan det ikke. Men der er board. Let's go. Der er heldigvis board. Har Portugal, så skal det være Semedo, Raf, Guedo. Det kom meget sent. Er det første gang, jeg pakker ham, det var sent der? Nå, Guedo. Det er fint, han linker til Hummels. Også til SBC. Han nu foretrykket Semedo. Han havde været lidt bedre. Ellers noget, Redeki. Nah. Det er okay, der lå to boards, det kunne være værre. Sidste pack, 50k. De har ikke sådan... De andre havde ikke været dårlige, så vi skal ikke slutte på noget dårligt. Vi slutter på walkout. 3 ud af 4. Let's go, please. Neymar. Allison, det er 90k, er det ikke? Let's go, det er 90 rated. Oh wow. Jeg ved slet ikke, hvad der foregår, men hey, vi tager det. 3 ud af det 4. Det er sådan her. Det hører vi lige til, når jeg går hjem. Jeg tror, han er sådan... 90k, det kan også være, han er faldet lidt i pris. Men han er i hvert fald 90 rated. Jeg tror, det er Wolf, tror jeg, der gør det. Den har godt nok været maskinen for mig indtil videre. Ham kunne jeg potentielt godt bruge. Jeg har trods alt Joe Gomez. Så hvad med Joe Gomez i pakken? Hvad med Joe Gomez? Nej. Oh, let's go! Let's go, man! Ej, hvor er det vanvittigt. Umuligt, jeg fik ham. Granit Xhaka. Det er bare en god dag. Ej, jeg kan ikke mere. Hvad er det for noget luck? Jeg er verdens heldigste. Allison, 90k. Hvad er Martial? Han er ikke 180. Han er ikke 180. 170? Hvor dyr er han? 170. Okay, 170. Han er 170? What? Altså, jeg kan godt være, jeg callet, at der skulle ligge en Joe Gomez i pakken. Det gjorde der ikke. Men jeg er ikke helt utilfreds alligevel. Hey, big up, man. Det er bordtiderne. Genie, please. Ikke for det big. Genie! Let's go, man! Og det lun. Alle de gange, jeg har fået for det big, så kommer han endelig ind clutch-tiderne. Åh, hvordan er nu sangen, den lyder? Genie, Wijnaldum. 100k! Genie, Wijnaldum. Genie, Wijnaldum. Folk siger 2. Du får 2'eren. Der var godt. Jeg synes, det så vidt ud, men det er nok bare mig, der er optimistisk. Italien, CM, Verratti. Jeg synes det, hvorfor nåede jeg at tænke Icon? Jeg synes det så vidt ud. I gjorde det nok ikke. Det var nok bare mig, der bare... Det er bare mig, der tror, jeg ejer hele verden. Så jeg bare kan pakke alle ting. Vi tager en Verratti. Skal det være 3 walkouts i streg? Skal det det? Nah, scam. Scammet. Ingenting. Hazard. Nangolan? Hey, det er faktisk fint. Han må være 20k plus, right? Vi sætter. Det var 3 gode packs. Tak, IA. Det lød ikke forsvundet nu, åbenbart. Let's go, baby.